Godmorgen, Facebook. Jeg er lige vågnet, og jeg er fucking træt. Jeg skal til sådan et fotoshoot her om lidt, og jeg ligner bare lort ud i det her badeværelseslys. Men jeg lovede nogen at lige vise, hvordan jeg lægger min makeup. Og jeg skal jo faktisk til et fotoshoot her i dag, så tænkte jeg lige så godt kunne vise, hvordan jeg gjorde. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad skal jeg på. Først starter med den her. Sådan en Chanel cremeøjenskygge. Den har sådan en cremet farve. Åh, kan jeg allerede fornemme, at det bliver en lang optagevideo. Nå. Men så lægger jeg den bare på. Sørg for at dække hele øjet. Ligge. Og på det andet også. Ligner altså lidt en idiot, når jeg lægger makeup, fordi når jeg så koncentrerer mig, så laver jeg nogle gange sådan nogle sjove ansigtsudtryk. Så, man kan ikke så godt se det nu, men kommer man til. Og så skal jeg bare lige finde min eyeliner. Jeg har sådan, nu har jeg bare en fra Clarence, men sådan en fra L'Oreal eller Rimmel, whatever. Mindelig løs eyeliner. Nogle gange bruger jeg faktisk også øjenskygge, men jeg synes eyeliner, det giver sådan lidt mere drama look-agtigt. Lægger jeg den. Prøv at gøre så tæt, så I kan se. Jeg har øvet mig rigtig, rigtig mange år på at lægge eyeliner. Det kan godt være skidesvært at få det til at ligge lige. Men hvis man har været i gang i så mange år som mig, så laver sådan nogle sjove indsigter. Håber I kan se, hvad jeg laver. Jeg står nemlig og kigger mig ind i spejlet. Og så har jeg prøvet at stille iPhone'en, sådan så I nogenlunde kan se. Nå. Så kom det på. Halløjsa, mand. Jeg ligner en helt anden. Jeg kan slet ikke genkende mig selv. Ej, den er allerede op på så mange minutter, mand. Jeg får den da aldrig uploadet. Ej, ved I hvad? Jeg pauser lige. Eller nej, det kan jeg jo ikke, mand. Man kan jo ikke pause. Se, så har jeg en sort øjenskyg. Og så ligger jeg noget sort hernede. I stedet for, jeg kan bedre lige at bruge øjenskyg, i stedet for at bruge streg. Fordi jeg synes, når man bruger streg, det sætter sig sådan meget i klumper og sådan noget. Hvorimod øjenskyg, det er nemmere at arbejde med, synes jeg. Men altså, de sidste 10 år har jeg været vant til at bruge... hvad hedder sådan noget? Der har været vant til at bruge... sort streg, hedder det. Og den her makeup, den tager faktisk engang. Det ligner en makeup, der tager lang tid at lægge, men den tager altså ikke særlig lang tid. Helt mærkelig står jeg og taler til en telefon. Oh. Nå, nu har jeg ligesom fået lagt grundmakeupen, og lige inden I så det, der lagde jeg faktisk også lidt foundation. Bare sådan en almindelig visi-ting. Sørg altid for at finde en foundation, der passer til din hudtone, sådan, så du ikke ender med at få kanter og sådan noget. Og hvis du vil være mørkere i hovedet, kan du altid gøre det. Altså en almindelig foundation, der passer til din hudtone måske. En tone mørkere, og så sørg for altid at have en løs puder, som måske er lige lidt mørkere. Jeg bruger den her for Bare Minerals. Jeg tror faktisk lige, jeg vil tage noget på. Galt var jeg træt, mand. Ah! Ej, videoen den var allerede 5 minutter. Puder på. Jeg elsker at bruge den, der hedder Bare Minerals fra... man købte den i magasin, jeg tror, den koster 400 eller andet. Og det skal lige siges, jeg købte den her Bare Minerals for... du var en af min mor tog til Thailand. Det har været... januar, februar købte jeg den her i år. Og den holder altså stadig. Så det kan godt være, at den er lidt dyr, men den virker. Og hvis man ikke har råd til lige præcis en dyr puder her, fordi det skulle da ikke altid, jeg har råd til sådan en her, så kan man altså købe den der fra L'Oreal. Der er også noget med noget mineralpuder et eller andet. Den er faktisk også ret god. Kan altså mærke. Man skal altså lige sørge for at holde øje med de der puderhår der. Og så har jeg sådan en her, fordi altså man kan jo bruge almindelig sort øjenskyg.
Og så kan man bruge sådan en her fra MAC, som ligesom giver, det sådan noget, løs puder, eller puder, sådan noget løs, hvad hedder sådan noget, øjensky. Og jeg kan godt lide, at det ser sådan lidt, du ved, dramatisk ud, men det er ikke en, man skal bruge til hverdag. Mindre man selvfølgelig vil have en masse, skal gå og kigge og tænke, er du gal, Barbie? Det gider vi ikke. Jeg synes faktisk, det er ret pinligt, at jeg skal stå og sminke mig så tidligt og så på gaden, altså. Generelt, jeg er ikke typen, der går med så meget makeup til hverdag. Fred være med dem, der gør. Det er bare ikke mig. Og så lægger vi skygger, så vi kan se, hvordan jeg prøver at arbejde. Sådan. Man skal ligesom arbejde med øjenskygge. Man kan ikke bare lægge den. Man skal ligesom klaske den på et sted, og så arbejder du der simpelthen rundt med farven, uden at dyppe den igen. Lige arbejde den rundt først, så du lige får tonerne blendet lidt ud. Ikke? Det er faktisk min mor, der har lært mig at lægge skygger, da jeg var, jeg tror jeg var 11 eller 12 år, tror jeg faktisk. Og lige siden har jeg brugt det. Men det her, det er simpelthen min party makeup. Så har jeg ligesom, ja, bunden, øjensky, eyeliner, hvad hedder det? Ej, hvad fanden er det? Øjenskygge hernede. Og skal jeg lige have min øjenbryn selvfølgelig. Og så det sidste afslutter jeg med med noget mascara. Selvfølgelig jeg lige lidt mere pudder, og så skal jeg selvfølgelig lige have glattet hårene. Og igen, pas på, ligesom jeg lige kom til at gøre her. Pas på, at du ikke laver dem for mørke. Især hvis du er helt afbladet. Nu er jeg jo afbladet, men jeg har stadig en mørk bund, så det er ikke så slemt. Men hvis jeg nu har været helt afbladet i bunden, skulle jeg nok ikke tegne dem alt for mørke. Kommer bare til at ligne en eller anden trold, hvor de bare klaskede på. Det har vi jo ikke lyst til, vel? Og så må jeg se, hvor mange der er mere. Ej, var den allerede 7 minutter, den her video her? Ej, jeg bliver nødt til lige at min øjenbryn, altså. Men ja, så har vi resultatet her. Og så skal vi bare have noget mascara på, noget mere puder, noget rouge. Og så, ja, så har I den. Ja. Den ser bare ikke så vildt ud nu, fordi jeg ikke har mascara på. Jeg skal lige have noget mere på, så. Men nu kan I nogenlunde se, hvordan jeg gør. Man kan altid skifte blande øjenskygge. Det behøver lige præcis være Chanel øjenskygge. Altså, du kan jo godt bruge en anden øjenskygge, hvis det er det, du har lyst til. Men ja, det var det.